Så er årets jul slut. Eller juleaften i hvert fald. Og som altid bliver man jo spurgt, hvad har du fået i gave, Robin? Og der har jeg tænkt mig at svare på. Jeg ved godt, undskyld, det er holdt kamera, men jeg gider ikke også meget ud af det. Og hvis jeg ikke snakker så højt, så er det fordi, at jeg kinda helt fine sover lige nu. Så jeg må ikke snakke så højt. Så lad os tage nummer 1 gaverne frem. Noget af det. Den første, jeg pakkede op, hvis... Nej, jeg tror, det var den første i hvert fald. Nej, det var ikke den der. Den første, jeg pakkede op, det var den her fra min farmor. Det, ja, det er en trøje. Åh oh, nej, hvad er det, der er på siden her? Den har jeg ikke opdaget før nu. Nå, okay, det er lige meget. Jeg har allerede noget lignende det her, så... Den er fin nok. Det er den eneste tøj, jeg faktisk har fået. Så har jeg fået den her. Det er en... Ja, blev bestået som en krukke med låg, og den er til te. Og det er fordi, grund til at få den her, det er fordi, at der er noget, ja, jeg har været over som Rita på hele efterårsferien, og de har noget rigtig lækker te. Det er rigtig lækker, det er sådan noget indisk noget, der hedder chai, eller jeg tror faktisk, nej, det er vist lidt halv kinesisk. Det, man kalder det chai, det smager rigtig godt. Og der er så fået en krukke til selve teen. Fordi så bliver den jo gammel eller andet. Man drikker jo super meget af det. Det går jo ikke så hurtigt, når man er alene om det. Min lillebror kan også godt lide det. Så har jeg min far. Ja, lidt overraskende. Der har fået et skruetrækkersæt. Mest på grund af, at jeg har det med at stjæle alle vores skruetrækkere. Så nu har jeg faktisk nogle selv. Og så tænkte jeg lidt den der med, at på et eller andet tidspunkt, der skal jeg jo selv flytte. Der flytter jeg jo. Jeg bliver jo ikke her hjemme for evigt. Der har jeg allerede sagt i forvejen, at der er der i hvert fald ikke lyst til at blive hjemme i hele mit universitetsforløb. Der har jeg da ikke tænkt mig at skulle bo hjemme hele tiden. Så den fik jeg. Læg lov til bunken. Så lige for at tage noget samme kategori, fik også det med. Det er også skruetrækker. Og det er små skruetrækker. Rigtig, rigtig nice. Det mangler jeg også. Og så fik jeg af min lille søster, fik jeg den her lille bog med efter en eksamen. Det er sådan nogle rigtig dårlige eksamensspørgsmål, altså svar på spørgsmål. Nogle af dem er rigtig sjove. En af eksemplerne fra her var, jeg har ikke læst med alle, men en af eksemplerne, jeg fandt, det var en af dem, der spurgte, en af dem var, ligesom jeg kan finde den. Den er ret tæt ind i, hurtigt ind i bogen. Ja, her. What is a vacuum? Something my mom says I should use more often. Det er en ret sjov... holdning til det. Og der var også en med. Let's see. Ja, her. Den er. Describe the chemical differences between H2O and CO2. H2O is hot water, CO2 is cold water. Hot, cold, haha. Ej, det er effekt. Det er sjovt, sådan nogle ting, som bøger. Så fik mine forældre fik også dem her. Det er læderhandsker. Fuck, hvor rart. Det, man går virkelig og fryser med sådan nogle, de der handsker, jeg har lige nu. De er meget, meget ringe, dem jeg har nu. Så, ja. Yeah. Og jeg kan ikke lide at faktisk holde hånden op til blitzen, eller lind. Det er den, jeg kører med lys fra iPhone. Den giver faktisk et bedre lys, hvis jeg laver noget lys direkte på. Det giver faktisk et okay lys, nemlig. De er rigtig gode og dejligt varme. Dem, jeg har lige nu, er ret dårlige og ikke vindtætte. Dem her skulle være rigtig nice. Og allerede, jeg sad med en halv minut, det er allerede begyndt at blive varme nu. Så de er rigtig nice, dem glæder jeg mig til. Det, så kan jeg i hvert fald gå vinteren med. Så her fik jeg af, nu må vi lige, fik jeg her, af nogle andre. Jeg kan ikke godt bare lade være med at nævne navne, fordi ingen vil genkende det alligevel. Der fik jeg det her, og 200 kroner skal lige nævnes. Der lavede 200 kroner her. Dem her, de er fucking nice lavet. Det er, man lavede en, der var en kuglepen og en trykblyant. Og skal vi sige, det her, det er ikke noget billigt lort, der kan man redde føle på det. Det selve kassen her er tung. Det er ikke noget let noget, det er ikke bare de der
der er 100% plastik. Den er ret tung, det her. Altså, de føles virkelig, som om der er noget i det her. Og de skriver rigtig godt. Og den har noget rigtig sjovt, meget, meget lyst, blåt blik. Dem er de rigtig nice. Dem skal jeg have med i skole. Og så får jeg i hvert fald, de kommer i hvert fald altid lånt ud til andre. Og så er de også forgyldte. Wow. Sådan der. Og så det sidste gave, jeg har fået fra min familie, det er en iPhone. Den er nice, den her. Det her, det bliver rigtig nice her. Der kommer jeg nok til at lave en anmeldelse og en unboxing på den her. Det er en klokradio med docking station til iPhone. Det vil sige, det er sådan en lille, jeg har haft den åben selvfølgelig. Jeg skulle ikke lade være med at tjekke den. Det er sådan en lille, den her boks her, og så kan du tage med knap, kommer der en dock frem, du lige en iPhone i, så kan du stå og oplade, den kan tage tiden for din iPhone derover. Og generelt den rigtig, er det rigtig mange år, sådan en måde. Du kan også det fundet til, når, i stedet for at det bare sådan en kedelig alarmur, så kan du faktisk finde til at spille lyd fra din iPhone. Du kan også spille lyd direkte fra din iPhone igennem en højtaler ind og sådan noget. Rigtig awesome. Den glæder jeg mig til at bruge. Og så er der så lige to andre sjove ting, ja. Dem her, dem har jeg ikke pakket op. Den er en god grund til. Fordi det er ikke til mig, officielt. Samrita. Så. Det bliver sjovt, når jeg kommer derhen næste gang. Så er der to pakker. Så håber jeg, den her, den er vist noget, jeg synes godt kun selv også gerne vil have lidt af. Godt kun prøve. Jeg ved i hvert fald, jeg ved godt, hvad det er. Så den kunne jeg glæde mig til. Så lige under dynen der, der ligger der de to sidste gaver, jeg har fået. Lad os bare sige, de kommer fra en vis person. De lå i den her kasse, som jeg havde fået. Og lad os sige, den første pakke, jeg pakkede op, det var nice der. Det var hans mors idé. Det er 5 poser med te. Og jeg har faktisk ikke mere tilbage. Wait, så ikke lige. Jo, der er 5 poser. Fandt ting, jeg kunne ikke til. Så de her poser, de kommer til at havne ned i den her. Og så har jeg til et godt stykke tid. Og nu er det kunne være, at jeg manglede faktisk alt. Jeg manglede kardemomme, og jeg mangler også tebladene nu. Så det er rigtig, rigtig awesome, jeg har fået det her. Det glæder jeg mig til. Så også især fordi, at jeg manglede kardemomme og sådan noget der. Det smager virkelig godt. Og jeg kan næsten få det til at smage, ligesom det var derovre. Og ja, derovre, jeg lavede det faktisk også selv derovre. Det var ikke, jeg lavede det flere gange, hvor det er mig, der har lavet det. Og det sidste, jeg har fået, det der kan jeg rigtig godt lide. Prøv at se her, det er en pung. Og der er pungen. Åh. Den er jo kæft til mig. Den kan jeg rigtig godt lide. Og på den anden side står der S plus R. Hej. Den er rigtig kær. Den kan jeg rigtig godt lide. Og det er formet som et hjerte. Den kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og der er godt, der er rimelig plads til alle ting med viser og søsikring og sådan noget. Og nem idé. Og penge. Det kan jeg rigtig godt lide. Det havde jeg ikke forventet. Og ja, det bedste er, at jeg havde brug for en ny punkt. Så jeg havde faktisk lidt håbet på den. Hvis I ser her. Det her, det er min gamle. Og den her, der har jeg faktisk med laser indgrebet romplus sammen. Og den her, der er det malet på. Se. Den her, den er totalt smadret. Hvis du åbner den her, så her er ikke det her. Det kan du. Sådan. Tingene falder ud af den. Det her sted her med pengene, det går i stykker. Og generelt bare junk. Hey, var der egentlig noget, jeg har glemt den? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Den kan jeg rigtig godt lide. Det er helt klart den bedste julegave. Hej. Ja, jeg sidder og dår den, ikke? Den kan jeg rigtig godt lide.
Så det var min julegave for i år. Ja, jeg har ikke fået så meget igen, men jeg ønsker mig aldrig at ønske mig mere end penge. Når jeg så kan jeg lige afsløre, at nu spørger man mig, hvor meget penge har du fået. Jeg har fået 1000 kroner i alt også. Men ellers er det rigtig nice, men alle mine gaver er faktisk noget, jeg kan bruge til noget også. Det mere. De her, de er rigtig rare. De er garanteret, at det går super billigt igen. Så også noget som teen. Åh, nice. Te på en koppen, så kan jeg faktisk have det ned i. Og så også dem her. Åh, de her, de bliver også nice at bruge. De bliver også nice at bruge. Kuglepenner. Og alt de her, de er fucking nice. Dem har jeg også brug for. Den der glæder jeg mig til at bruge, fordi så vil min iPhone altid være opladt. Og det er også det, den generelle funktion, den har. Det er spændende at se, at den laver jeg en unboxing og en review af i gang til. Og så også lige den her. Ej. Den kan jeg rigtig godt lide. Så det var mine gaver for i år. Og I må da gerne lægge et, hvis I vil, så optage, hvad I har fået i år. Og lægge det som et videorespons til den her video. Og så vil jeg acceptere det, og så kommer der til jo, så vil I automatisk få lidt, ja, både det, vi kunne vise, hvad I selv har fået, og I vil kunne få lidt reklame ud af det. Så vil det jo komme ned i bunden af videoen hernede af, vil der også komme alle jeres videoresponser. Jeg håber, der er nogen, der faktisk kunne finde på at sende en videorespons ind, og at det videorespons er ikke, at du sender en kommentar ned i bunden. Et videorespons er, at du går ind og optager en video, går ned i kommentarfeltet, og så er der en, der hedder opret videosvar, og så vælger du den video, du har uploadet, og så bliver den sendt til mig, så kan jeg gå ind og trykke acceptere, og så kommer den til et link ned, kommer der til at være link til den nede i bunden. Så det håber jeg, at vi gør, hvis I vil vise, hvad I har fået julegave. Tak for så meget. Håber, jeg har haft en glad jul.